This is something for the competition. Yeah. Yes. And this is so big. Det er helt heroppe. Den skal simpelthen helt op af. Even this one is hard for the bongo. Og min den er så so big. Jo mere du kommer herfra og smyrer dig rundt om, jo nemmere bliver det. Deroverfra er den svær. I have to go from here. Yeah. See the root on the edge. You need to rely on the root with the left. Yeah. Keep it inside. Yeah. Er du kommet for langt ind? Nej. Ja, jeg kan sagtens komme rundt. Jeg har kørt den så mange gange. That's why I'm not going to be able to. Den var lækker den der, James. Ja. Den var sgu god, Jimmy. Ej, jeg tror også, det er også derfor, du får lov at få borst. Jo, jeg skulle gennemtænke den her. Ja. Der fik du mig. Jeg får også bare dråber i nærmen her. Hopla! Ja. Hold da kæft, mor. Jo, jo. Og når så en af jer lige kommer herover. I have to take it from here. You see? Oh, sorry. Ja, sådan. Har du nogensinde i dit liv før set det her, Tim? Hvad er det for nogen? Der gror de der dutter ud af midt på bladet. Nej, det har jeg det sgu heller ikke set før. Fanden det her for noget? Det er vinduer. Ja. Hvor spiser den, Tim? Fortæl os, hvordan det smager. De er også gode til at tørre numsen i, fordi det er ligesom aloe vera. Det smører. Man tørrer lige indtil det ryger der, ja. Op i. Så den er smuttet, den der. Den er smuttet. Fuck it. Åh, den kører, Jan.